Her ved Jørgen Sonnesvej, der står vi igen, Søren Bendiksen. Og du har jo levet i Vejgaard-området hele dit liv, og har en masse minder og erindringer fra 30-40'erne her. Hvad brugte de signalbanken til dengang, børnene altså? Jamen altså, når jeg kom hjem fra skole, så er det første, jeg sagde til mor: mor, jeg går på signalbanken. Og så gik vi ud på vejen og tog alle de andre børn. Der var jo ingen institution eller nogen som helst ting. Og så smuttede vi op på signalbanken. Der byggede vi huler, vi klatrede op i træer og faldt ned. Men der var jo ingen voksen, der kom og samlede os op. Så vi var måske bander dengang, men ja, vi hjalp hinanden. Og bande, så tænker man rocker og sådan noget. Ja, men når jeg tænker på en bande, det var de store hjælper, de små og sådan nogle ting. Så var der noget, vi særligt synes var sjovt. Det var herovre i grusgraven. Der graver man stadigvæk grus i min barndom. Og hvis de så havde gravet en dag, så var der sådan en fin skrænt. Og det bedste, vi vidste, det var så at hoppe op for oven af den, så vi lige kunne rulle den 7-8-9 meter ned sammen med sand. Så var det godt at have nogen med, der kunne grave en ud. Jeg tror, det var forbudt i børnehaver i dag. Hvad med regler? Måtte man det? Måtte man hoppe rundt i grusgraven? Eller? Der var jo ingen, der så efter os. Nej. Så vi lærte, at vi var nødt til at blive afhængige af andre. Ja. Ja. Det synes jeg er forskellen på dengang og så nu. Ja. Senere hen så blev der jo så renovationsplads over i den gamle grusgrav. Ja. Og der er en af vores forlystelser, det var jo så at drille ham opsynsmanden. Ja. Hvad kunne I finde på der? Vi smed sådan en grænkogle efter ham, og der, det var over for en skrænt. Og så var en gang, der han snuppede nogle af de ting, vi havde fundet på affaldspladsen, det han sagde, så blev vi sure. Så bombarderede vi ham, så kom han derover efter, og så har vi sendt de to andre over, og så hugger vi det tilbage. Det lyder som en en god barndom. Der har været mange, mange sjove ting. Ja. Her. Lad os prøve at gå lidt i højden igen. Nu skal vi nemlig over på den anden høj.